startsignal til program nummer 7, Gitte Vilsted Christensen med Kajako. Nummer 8, Maria Knudsen med Brødhøjgaard, Stefanie Bedes Holster Klar. Og derefter er det nummer 9, Mia Hovgaard Nielsen med Peter Pan. Robert Møllehands karakter på 7,8. Det var fradrag på 1,0, som er for 2 nedslag, så det giver et slutresultat på 6,8. Og riddesiden var 69,39. Så har vi også fat i endnu en time af formiddagen her på Globus Guld. Mit navn er Jens Nielsen. Jeg vil være med dig også i denne time med masser af god musik. Og stadigvæk er der altså rig lejlighed til at ønske musik her hos mig på 40 74 24 18. NC fra Padborg skrev lidt tidligere og skrev i en sms på formiddag. Jeg vil rigtig gerne høre det nummer, der hedder New York Groove med gruppen Hello. Tak for et rigtig godt program hos jer på Globus Guld. Ja, Hello-udgaven af New York Groove har jeg ikke i systemet, kære NC fra Padborg. Men jeg håber, at den gamle Kiss-guitarist Ace Frehleys udgave af New York Groove også falder i god smag hos dig. Den er jo til op af Hello-udgaven. Er vi tilbage i 1978, så er rigtig velkommen til. Velkommen indenfor. Denne